Hvordan var det? Og det er lidt vanskeligt, så hvor langt er afstand? Dansk politi får et våben mere. Senere i år der bliver betjente i 3 af landets politikredse bevæbnet med strømpistoler i hverdagen som et pilotprojekt de næste 2 år. Let's go! I flere af vores nabolande bruger politiet allerede strømpistoler. Blandt andet her i Sverige, hvor vi i dag skal følge, hvordan betjente bliver uddannet i at bruge strømpistol, som på svensk hedder elchokvåben, forkortet ECV. Du må ikke skyde i nærheden af hjertet. Lød dig til boks! Det er jo ikke ufarligt at bruge strømpistolen. Hvorfor ikke bruge den?